God aften. Så er der pariser-torst. Var i Lidl købt mere pariser-torst? De her 5 kroner stykke. Det er jo helt vildt billigt at købe 11. Så de ligger ned i den midterste bog. Der er her. Der er et par stykker tilbage, men der var nogle kasser. Men jeg ved ikke, om der er pariser-torst i dem. Så man kan få 20 og sådan nogle 100 kroner, det er jo billigt. Så man skulle så se, at der var varm mad. Skulle der løg. Det vil så også gøre om 3 dage, at købe 2 kilo løg, 10 kroner. 2 kilo løg, 10 kroner så. Købt leverpostej. Så lad os spise, mens de er varme. De bliver kølet hurtigt ned. Så det er rigtig varmt derude, som vores klokke er 5:30 nu. Så det er rigtig varmt lige pludselig. Så der er 26 grader nu her. Så jeg træt op. Har det varmt, at jeg har lavet mig en video. Så på en sag kan jeg bare i seng og hygge mig. Så jeg tror, jeg vil lægge mig hen i min seng og spise.